Jamen, jeg blev inviteret her i dag. Jeg tror, jeg er sådan reklamen, der kommer sådan lige efter pausen eller et eller andet, for nu skal vi reklamere for det private erhvervsliv og sende gerne ansøgninger. I behøver ikke læse videre. Nej, tværtimod, så er jeg jo sådan set for at sige, at der er behov for, at der er nogen, der bliver klogere på det her, for vi har nogle gedigende udfordringer, og selvom jeg gerne siger til min bygherre, at vi ved det hele, så kan jeg godt afsløre i den her meget snævre kreds, hvor der er absolut ikke noget, der bliver optaget, at vi ved ikke alt. Men, så jeg har fornøjelsen af, jeg tror, jeg har brugt 25 år i skolevæsenet og fået en PhD, og så har jeg brugt cirka 5 dage på at læse noget til management, og så har jeg cirka det, jeg har lyttet mig til omkring bæredygtighed, så det er ikke voldsomt meget. Altså, jeg husker ikke, der var noget på studiet i hvert fald, der hed bæredygtighed der i 90'erne, da jeg læste. Og det er jo sådan meget ironisk, når man står her i dag, og så får pænt at vide, at man er nogle af de mest ambitiøse osv. Jamen, det er tusind tak, men det er nok mere ambitioner, end det er konkret viden for mit eget vedkommende. Og det er også selvfølgelig efter de to kapaciteter, der har holdt her. Det, jeg vil sige, der er nogle af slicene, jeg går relativt hurtigt igennem, fordi det har de fortalt bedre, end jeg har. Så nu prøver vi. Når man så står i en situation, som jeg gør, nu ser vi, om vi kan få den her til at skifte. Det ved jeg slet ikke. Der. Jeg trykkede der, så skete der noget. Og jeg sidder i bestyrelsen i dag og har en administrerende direktør, og vi i bestyrelsen, der er en erhvervsadvokat, og der er en reklamemand og lidt andet sjovt, og der er absolut ikke noget viden om bæredygtighed. Så vi har lavet et advisory board. Så vi har hyret de her to mennesker, eller hvad man nu skal kalde dem. Det her, det er vist en høn, når man er over til venstre derovre. Dem har vi med i vores advisory board og siger, hver eneste gang vi træffer beslutninger omkring virksomheden, så må vi prøve at spørge, hvad sker der i de der to megatrends. Og for nu ikke at snakke bæredygtighed i det hele, så tog jeg lige et par citater med omkring, hvad der sker inden for digitalisering. Der er nogen McKinsey, der siger, at cirka halvdelen af det, vi går og laver, det kan computeren lave inden for meget kort tid. Det er da i hvert fald også en udfordring for dem af os, der har cirka 200 medarbejdere ansat. Hvis vi kun skal være 100, så er jeg træt af, at jeg lige har skrevet under på nyt legemål i hvert fald. Så skal vi da i hvert fald have skåret ned til det halve i en fart, men det passer jo fint med bæredygtighedsagendaen. Og så er der jo også det her med, at AI, som kommer bullerne, jeg ved ikke, om I har prøvet ChatGPT, eller hvad det nu er, det hedder. Jeg fik i dag, jeg sidder med en bygherre, der har været lidt progressiv, og har egentlig, jeg har rådgivet dem i sidste uge med en rapport. Nu har hun selv lige prøvet den der chatrobot der, og så har hun lige fået sådan en 8-siders svar på det der, jeg skrev i sidste uge. Mit, det koster flere 100.000 kroner, det der, det er jo rimelig gratis. Vi skal altså til at spidse den blyant, drenge og piger. For det, der sker noget der. Det, altså, mit var stadigvæk bedst, men jeg vil sige, det var marginalt. Så ja, der kommer nogle sjove samtaler ud af det, helt sikkert. Så er der jo de her grafer, hvoraf den til venstre er, har vi jo snakket om i dag, omkring CO2-delen, og hvad er det, vi skal gøre ved det. Så er der en anden sjov rapport, man kan læse, og det er jo sådan noget, når man er sælger, ligesom mig. Jeg har altid sælgerslips på. Jeg kan godt lide en rapport, hvor i der står, at vi mangler 230 milliarder kvadratmeter frem mod 2060. Så står jeg og siger yes. Og dog alligevel, hvis man sådan, så nogle gange så er man jo lidt spættet i det her, fordi det er jo selvfølgelig også et marked, vi gerne vil være i. Vi lever jo af at bygge hus, så vi lever jo lidt af at grave store huller i jorden, flytte ressourcerne halvdelen af jorden over, og så helst finde noget grønt areal, vi kan pøse det her, de her ressourcer ud over, så vi putter nogle mennesker ind i. Og på lang sigt, så holder den forretningsmodel nok ikke. Så der er nogen af os, der så småt begynder at tænke lidt over, hvordan ser forretningsmodellen så ud efter den dag. Så som Steffen her allerede har snakket lidt om, så er der jo lavet et reduction roadmap, og der er kommet nogle lovkrav. Og jeg vil jo gerne gøre lidt reklame for mine kolleger, Effekt, Mo og Zebra. De trænger også til ressourcer og velvidende dygtige mennesker, så læs noget, så er jeg sikker på, at de også gerne ansætter. Jeg synes jo, som jeg er ingeniør, at når der så er sådan nogle prikker, så er man nødt til at ligesom tage Sønderkæld på 7 år, så tager vi en lineal, og så tegner vi en streg, og så ser vi, hvad sker der så. Så er det jo lidt spændende, at staten synes, at vi skal være CO2-neutrale omkring 2039, og Steffen og company, de synes, vi skal være det omkring 2029. Og så kan man jo rende rundt og rådgive sine bygherrer om, hvad skal vi vælge ind imellem. Og så er der sådan det om, altså er 0 nok, eller skal vi længere ned? Hvis man tager den seneste rapport på IPCC, der kom ud i var det mandag tirsdag, så er der jo ingen tvivl om, at vi måske skal til at tænke over, hvordan laver vi bygninger, der er negativ. Hvad det så egentlig vil sige. Men spændende i hvert fald. Så er der jo de andre udfordringer, som der er flere, der allerede har nævnt i dag. Jeg løber bare lynende hurtigt igennem, for så kan vi snakke om noget, der ikke er så sjovt, men er anderledes. Jeg har en hypotese om, og det arbejder vi noget med, at når vi nu får som gode ingeniører for at vide, at vi skal ramme 0 i den der CO2 eller tæt på, jamen så høvler vi bare dernede af, og så smider vi ellers alt andet over bord. Det er jo det, vi er gode ingeniører, vi regner, og så glemmer vi lige, at der skal mennesker ind i det her. Så hvad med trivsel?
går den også direkte ned mod 0. Altså, i dag synes vi jo, det er super godt, hvis vi har 80% glade mennesker i en bygning. Så er vi jo fuldt tilfredse, så lever vi op til standarderne. Så altså, skal vi så bare slække på standarderne, så vi bor i jordhuler, og så har vi 2% tilfredshed, når vi når 0? Eller hvordan fanger vi lige den der? Så det døjer vi lidt med at forstå. Så er der en biodiversitetskrise. Der er nogen, der har løst den lidt nede i Milano, men jeg ved ikke, om den går nok ikke helt i det danske klima, lad mig fortælle, men jeg synes da, det ser da godt ud. Så er der store huller i jorden. Det har vi snakket lidt om. Vi løber tør for plads, hvor vi kan grave det der. Der er grusgrave i Danmark. Vi har svært ved at finde, og vi har projekter, der er gået i stå, fordi man ikke kan finde stabil grus og alt muligt andet. Så det er værd at være rimelig op over os. Og så må jeg sige, løber vi tør for ressourcer, altså, så ender vi sådan der. Der er et meget konkret eksempel på, hvad sker der den dag. Det kunne jeg jo godt være lidt bekymret for, at hvis vi ikke får styr på råstofdelen. Og hvis man sådan ligesom tager som hypotese, at alt det råstof, vi kan tage op af jorden, det er sådan set det er noget, vi har taget op, og vi ikke har mere. Jamen, hvad gør vi så? Så tror jeg nok, at vores take på det som rådgiver, det er, at så må vi jo bare tage dele husene i to. Altså, så må vi bare tage halvdelen af materialerne ud af de hus, der står der, og så bygge den anden halvdel. Altså, der mangler 230 milliarder kvadratmeter. Det passer sådan nogenlunde med, at vi deler alle husene i to. Sådan så vi skal finde en måde, vi som ingeniør kan tage hver anden søjle ud på, og så kan vi flytte dem over i en ny bygning, samtidig med det samme bliver stående. Og så er det heldigvis, at vi ingeniører, vi har et helt 100 gange med to, så der må være masser af kapacitet til at gøre det. Så. Nej. Ultrakort. Der er noget med noget wellness, trivsel, mennesker. Vi skal finde ud af, hvordan er det, vi fordeler jordens ressourcer på en fair måde. Vi skal finde ud af, det vi har, hvordan får vi det til at holde længere. Og så skal vi til at bruge tingene meget mere intensivt. De der stålatomer, vi nogle gange har, de skal til at arbejde dobbelt så hårdt. Og hvordan er det, vi arbejder med det? Vi tror rigtig meget på, at ved at arbejde med data, oplysninger, sensorer, bedre computerprogrammer, de der AI-programmer osv. osv., så er det i hvert fald en del af svaret, sammen med, at vi også skal til at tænke mere. Så det prøver vi på. Så er vi lige her. Så jeg voksede op i en tid, der ikke var så lang tid siden. Der havde sådan en fin trekant, og den regnede jeg med sammen med min bygherre. Så snakkede jeg, du kan få to ting. Du kan kvalitet, pris, men så ryger tiden altså. Eller du kan få tid og pris, men så ryger kvaliteten. Og så kan man sådan diskutere, om det er totale entreprenørerne eller arkitekterne, ingeniører, hvem der har skyld i det der. Men der er i hvert fald altid en af de tre, som ikke kan få det helt præcis, som man gerne vil have det. Og det er den verden, jeg synes, jeg har levet i indtil for ganske få år siden. Det kan nok nærmest tælles på en hånd, fordi nu lever jeg altså en verden, hvor der lige er kommet de der to ting mere på. Og jeg synes, det er enormt svært at sidde med vores bygherre og vores medarbejdere og en eller anden og skulle navigere i en femkant. Altså, jeg er trænet i en trekant. Det er ikke rigtig godt, når man er konstruktionsingeniør, så trekanter de er stærke og sådan noget. De der femkanter, de kan ikke bruges til noget som helst. Så jeg har en gedigen udfordring som rådgiver. Og nu siger jeg ikke kun ingeniør, men også som rådgiver. Hvad er det, vi gør? Hvordan navigerer vi i de der ting? Altså, der er sådan et helt værdi. Grundlag og sæt, som er blevet noget mere komplekst end det, vi er trænet til. Og tilbage til, eller blivende sådan lidt ved det med at være trænet til, så har jeg hørt nogle foredrag efterhånden. Og en af de ting, som jeg har hørt indtil flere gange, det er, at byggeri, jeg tror nok, enten så er vi det laveste eller næstlaveste branche angående forskning og udvikling. Jeg tror, det er service- og restaurantbranchen, der ligger sådan nogenlunde på niveau med os. Ellers så alle andre brancher i Danmark, de udvikler sig mere. Så jeg synes jo det her med, at der er en master i bæredygtig byggeri, og få ligesom få noget viden, inden jeg sidder ind i den her branche, det kunne være rigtig godt. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg synes, det er enormt svært at navigere i den hverdag, vi har nu skabt til os selv i dag på kloden. Fordi hvad er egentlig i det der kompas med fire ting, der er ikke bare tre retninger eller fire retninger, nu er der fem. Det er blevet ordentligt komplekst. Så jeg tror, vi har brug for nogle fælles værktøjer, og vi kan også se, at der, hvordan måler vi tingene, hvordan skruer vi tingene, altså, det hele er lidt i flux. Så det, at der er nogle mennesker, der sætter sig ned og gerne vil påtage sig at lære noget omkring det her, og så bagefter komme ud til de private virksomheder selvfølgelig, og få et godt job og rådgive de offentlige bygherrer, de private bygherrer osv., det synes jeg vil være enormt godt for os, for vi har et behov. Og sådan set, jeg skal stå her og sige, at jeg ved det hele. Det gør jeg ikke, så jeg har brug for, at der er nogen, der lærer noget på mine vegne, og så kan jeg sælge dem til mine bygherrer efterfølgende. Så. Hvis man sådan kort skal opsummere, hvor står vi henne som rådgivende ingeniør og arkitekter i dag, jamen så er der ingen tvivl om, at det er the best of times i og med, at der skal bygges 230 milliarder kvadratmeter mere. Det smager godt, masser af omsætning. Til gengæld så er der goddæde nemme også mig, der peger på, at det ikke går helt så godt, som vi går og tror. Og det er vi nødt til at begynde at tage fat i, og det er, at
forhåbentlig nogle af jer vælger at læse videre inden for det her felt. Det tænker jeg er rigtig godt givet ud for både jer og os og samfundet. Og det var sådan den korte. Det var ikke sådan, at man ikke skal snakke helt så meget om bæredygtighed, fordi det er der to før en, der har gjort, så går man hurtigere igennem slidesene, og det er jo sådan set fint nok. Så er der vist god tid til spørgsmål, tænker jeg. Og der var noget med, der også var en, der skulle stille noget spørgsmål til Steffen inden. Tak skal du have, Frank. Har I spørgsmål i Aarhus? Vi skal nok fjerne reklame. Det er jo okay. Er der nogen her, der har spørgsmål? Og er der nogen på chatten? Der er heller ikke nogen på chatten. Det gik rent ind, Frank. Tak, det var da heldigt. Det var super godt. Det var ChatGP gange to. Så er vi ordentligt købet ved at indhente vores forsinkelse. Det næste på programmet, det er Lene Faber Ussing, der er viceinstitutleder på Aalborg Universitet. Og hvis I lige gør klar i Aarhus, så kan vi lige sætte skillebladet på, så vi er... Det gør vi ikke. Vi gør det ikke. Vi lader jer i Aarhus om at styre den skærm nu. Vi blander os ikke i skærmen, fordi så går der ged i det, siger vi. Jeg kan lige her i pausen sige, at vi spørger selvfølgelig vores oplægsholdere, om det er i orden, at vi deler deres slides med jer. Vi kommer ikke til at sende dem ud, men vi vil så lægge dem ind på hjemmesiden for Master i Bæredygtig Byggeri, så jeg kan hente der. Og vi har jo også et kamera kørende, der optager de her oplæg, så hvis der er noget, man kunne tænke sig at høre igen og måske sådan dykke lidt mere ned i, så skulle det også blive en mulighed. Jeps, er I klar? Er du klar, Lene? Du har ikke fået mikrofon på, eller også har du tændt for den? Så håber jeg, at jeg har tændt for den også. Det kan du høre mig? Vi kan høre dig, og så lige om et øjeblik, så har du også billedet på, så er vi jo glade. Bare den her. Ja. Så ser du den, så ser du næste. Ja. Næste. Ja. Godt. Jamen, så er vi klar. Jeg hedder Lene Faber, og jeg kommer fra Aalborg Universitet. Nu sagde Tove, at jeg er viceinstitutleder for uddannelse deroppe, og det er jeg også. Men jeg har også en masse andre kasketter på. Jeg har også en kasket, der hedder lektor inden for byggeledelse, så det er noget helt andet. Og så er jeg sådan en god kobling mellem Frank og nogle af jer, der lytter med og er her, fordi jeg har været entreprenør i 25 år plus, inden jeg kom tilbage til Aalborg Universitet. Så jeg har både en forskerkasket og en praktisk kasket, og det er der nogle af forskerne, der samtidig synes er en lille smule træls, fordi at, jeg kan komme og sige den der med, det virker ikke, vi har prøvet. Og det vi skal snakke om i dag, det er også lidt noget helt andet, fordi jeg har valgt at tage lidt med fra den uddannelse, som der forhåbentlig er en del, der sidder og nysgerrig på, kunne jeg måske tænke mig at tage den uddannelse. Og nu kan jeg ikke få den her til. Det, jeg har taget med, og for lige at sige et par ord om, det er det sidste modul, man vil få på uddannelsen, inden man skal lave sit afgangsprojekt som master. Fordi først så er det meningen, at man lærer nogle ting, selvfølgelig om bæredygtighed, noget af alt det, I har hørt om her, og en masse teorier om, hvordan regner man bæredygtighed, hvad er bæredygtighed osv.
Men som Frank så fint stod og sagde, der er også nogen, der skal lede alt det her. Og hvordan gør vi det? Det kommer på det sidste modul, som handler om ledelse af bæredygtighed i byggeriet. Og der er egentlig tre moduler her. Og der er vi allerede i gang med at udvikle det nu. Og der sidder vi nogle folk fra Aalborg, der har en masse forstand på byggeledelse. Der sidder også en Søren Vandahl fra Aarhus, som også har været byggeledelsesmand i mange år. En Christian Susen fra DTU, som også er byggeledelsesmand. Og så bliver der sikkert koblet en hel masse andre på os, som er specialister. Men det, vi har valgt indtil videre, det er, at vi siger, jamen, når I nu har fået nogle teorier, så skal I have kigget på, hvordan skal det her så styres, ledes. Og vi kører igennem med tre moduler. Et, hvor vi først kigger på projektet. Hvordan leder man det? Det næste, hvordan leder man virksomheden? Og så skulle vi gerne have noget innovation. Det er så det sidste modul. Nå, den vil ikke rigtigt. Skal jeg bruge den? Den første ting, jeg sådan lige vil sige, det er, hvad er bæredygtig ledelse? Så, og kan man overhovedet kalde noget ledelse for bæredygtig? Og den har vi diskuteret lidt. Kim Havbølle, som også er på Aalborg, da jeg havde skrevet de første ord til det her, fordi det var mig, der trak kortet og skulle sige noget i dag, så grinede Kim og sagde, det der, er det ikke bare almindelig god projektledelse? Og hvor jeg grinede og sagde, jo, nu har jeg været i branchen i mange år. Hvis vi alle sammen bare kunne finde ud af at lave god projektledelse, så var vi da kommet rigtig, rigtig langt. Fordi sådan lidt kort, så kan vi sige, hvad er god projektledelse? Jamen det er, at vi laver de rigtige ting, og så skal vi lave dem rigtige, og det skal vi gøre første gang hver gang. Så er vi kommet rigtig langt. Men hvad handler det om? Det handler om Franks trekant. Vi skal lave tingene til den aftalte tid, til den aftalte pris og til den aftalte kvalitet. Bare at få det gjort på et byggeri, der har vi i dag rigtig, rigtig svært ved. For vi glemmer at aftale og spørge bygherren, hvad var det egentlig for en kvalitet, du lige skulle have. Ja, bygherren vil altid have guldslottet, men det hjælper ikke noget, hvis han ikke har pengene til det. Nu kobler vi så en ting mere på. Det kunne godt være Franks femkant eller endnu mere. Fordi alt det her, vi skal lave noget kvalitet, der skal vi vælge noget, der hver gang er bæredygtig, eller er CO2-neutral, eller endnu bedre genbrug, eller hvad vi nu kan. Vi skal også, når vi kigger på tiden, siger, hvordan laver vi tiden bæredygtig? Det er vel et eller andet med, måske, og alle vores processer, at de er neutrale, eller i hvert fald så miljøvenlige som muligt. Og så økonomien, den hænger jo også lidt sammen med, at vi skal have tjent nogle penge. Det skal vi vel også gøre på en bæredygtig måde, så vi kan betale det, vi bygger for. Og så kan man så sige, at alt det her, det er teori, det er idealmodellen. Findes den i virkeligheden? Nej, jeg har aldrig oplevet den. Men vi kan sige, at vi kan komme rigtig langt ved at komme i nærheden af den. Og det betyder jo, at for at man skal have en chance på at kunne alt det her, så skal man have nogle værktøjer. Og man skal sjovt nok kunne den teoretisk, men man skal sandelig også kunne bruge dem i praksis. Fordi det er jo ikke noget, at folk kan teorierne udenad, hvis ikke de kan omsætte dem. Og den sidste ting, det er, at den der med at lede et projekt. Frank nævner også management. Jeg plejer at sige til mine egne studerende, at være projektleder og styre et projekt, det er ikke kun management. Vi skal have en ting mere med, der hedder leadership på engelsk, eller lederskab på dansk. Vi skal kunne sætte det rigtige team. Vi skal få det team til at fungere. Vi skulle gerne smile alle sammen, mens vi bygger, og bagefter. Og allerbedst, at vi alle sammen smiler, når vi er færdige også. Og så skulle vi gerne kunne gøre det på en måde, så både håndværkere og
dem, der sidder som ingeniører, eller hvad folk nu laver, at vi rent faktisk kan holde til efterhånden. Så er der nogen af os, der er glade for, at vi er halvgamle, fordi vi skal ikke holde til, vi er 72 eller 75. Det er der nogle af de yngste ingeniører, der måske skal, med mindre man når at lave det om inden. Men det første af de moduler, der har lige sådan taget overskrifterne og siger, hvad har vi egentlig i det? Det er ledelse af bæredygtige projekter, programmer og porteføljer. Og det, der egentlig er tænkt, det er, at man tager et af de projekter, som de studerende, der tager masteren, de har med fra deres dagligdag. Og så hænger man tingene op på det og siger, hvordan kunne vi lede det projekt på en bæredygtig måde. Der kommer selvfølgelig noget teori til, hvordan leder og styrer man et projekt. Og der er nogle projektledelsesmodeller, og så nogle metoder og værktøjer til at fremme det her bæredygtige byggeri, eller i hvert fald et forsøg på at gøre det. Og så er der også noget, der hedder risiko, effekt og konsekvenser af de ting. Når man så har leget med det projekt, jamen så kan vi hoppe videre til det næste. Så hopper vi en tak op, siger nu kigger vi på virksomheden. Og hvordan gør vi en virksomhed bæredygtig, og hvordan leder vi den bæredygtig? Der skal noget virksomhedsstrategi og noget forretningsudvikling til. Og igen, så har vi en virksomhed, som deltagerne har med. Og der kommer igen noget teori, der passer til at lede virksomheder. Og så igen modeller for virksomhedsstrategi og forretningsudvikling, og så metoder og værktøjer igen til det. Og så ved vi godt, at der sker en hel masse ting på de her teorier lige i øjeblikket i hvert fald. Så der er nogle nye udviklingstendenser og nogle nye markedsområder og noget, som man er nødt til at kigge på også. Og den sidste, det er ledelse af bæredygtig innovation. Den har vi så kigget lidt og sagt, på hinanden og sagt, hvad er det egentlig? Men det er jo noget, vi er nødt til at tage stilling til. Det er noget, vi er nødt til at kigge på, for at kan sige, jamen, hvordan håndterer vi det her i fremtiden også? Så det må være noget med bæredygtig cirkulær omstilling af virksomheder og eller sektoren. Teorier og modeller inden for innovation og forretningsledelse. Og der kigger vi igen på virksomhedsniveauet. Og så modeller for produktudvikling og modeller for innovation og forandringsledelse. Både på sektorniveau, men også på samfundsniveau. Og så nogle metoder og værktøjer til at fremme bæredygtig byggeri. Og hvis man er igennem alt det, så tror jeg ikke, vi lover jer, at I er perfekte. Det kan jeg love jer, det bliver I ikke. Men kan I bare blive noget bedre end alle dem, der er derude i forvejen, så kommer vi rigtig langt og på sigt. Så er det jo også sådan, at der er ikke noget byggeri, der lader sig lave alene. Så vi skal hjælpe hinanden, bruge hinanden og være med til at videreudvikle hinanden. Og det var det, jeg havde med. Så tak, fordi I lyttede med. Tak skal du have, Lene. Jeg ved ikke, om der er nogen spørgsmål. Har I spørgsmål i Aarhus? Eller har vi nogen spørgsmål her fra salen? Alt er fuldstændig krystalklart. Der er ingen spørgsmål. Og der er ingen spørgsmål online. Der var en, der spurgte ind til, fordi nu fortalte du lidt om planerne for modul 3 på Master i Bæredygtig Byggeri, om der var information om de andre moduler. Og der ligger information om det projekt eller på uddannelsens hjemmeside under Learn for Life. Og der ligger i chatten ligger der et link til det, som Katrine har lagt ind. Godt. Hvis
Hvis ikke der er mere til det her spørgsmål om ledelse, så tror jeg, at vi hopper over til det sidste oplæg. Anne Mette Monelli fra NREP, bygherre fra repræsentant Sustainability Director, er du vist, ja, hos NREP, som er en af de større bygherrevirksomheder, som har rigtig mange ambitioner i forhold til det bæredygtige byggeri. Og du skal lige forsynes med en mikrofon,